tjekker. Ja. Double hookup. Hvad fanden skal jeg filme? Er din stor? Er din stor, eller hvad? Nej. Jeg synes, min den hæv godt til. Men så jeg den, så synes jeg ikke, den var sådan vanvittig. Hold nu kæft en dag, mand. Bobbes. Ja. Min stikker ikke af, den svømmer bare sidelæns. Må jeg se? Er den stor? Ja, den ser sgu da okay ud. Åh ja! Martin, hvad sker der for fiskeriet, mand? Jeg så også godt din. Ej, mand. Hvad gør vi lige? Skal jeg tage væk to, så tager du stængerne. Er det sygt lavet vej, altså? Nu skal jeg lige se min. Jeg er speechless, det er helt vildt. Jeg ved sgu ikke, er det lige stået, eller hvad? Jo. Okay. Er du klar på... Jeg tror, din er lidt større, jeg ved det ikke. Jeg plejer altid. Er du klar? Okay, jeg har aldrig nogensinde prøvet det her før. Hvordan er det at fejle to fisk på en? Øj, hvad sker der, mand? Okay. Ja, vi er lige nødt til at se på det her. Jeg får fat i min fisk først. Ja. Jeg må se. Ja. Aldrig prøvet noget lignende. Aldrig prøvet noget lignende. Hold kæft, de hugger mig også. Det er næsten helt samtidig. Jeg tror også kun min har lyst til det, men det får du også ikke lov til. Ja, det er den. Men den er ikke større end din 7,2'er. Men det er fandme lige... Ej, det tror jeg ikke. Ej, den er ikke større end jeg har faktisk. Ej, nej. Kan du lige holde den lidt? Kan du lige holde den lidt? Så havde jeg bare lidt styr på den. Bobbes, for fanden, mand. Okay, ja, prøv at... Yes. Okay. Jeg ved ikke... Og jeg mener godt nok lidt større. Ja. Prøv at vende, jeg gør lige, mand. Prøv at vente. Hvis du bare kan få den, hold stram line, så jeg kan. Prøv at vente. Jeg skal lige... Jeg har en dårlig erfaring med at tape den der. Den der. Så bare lige hold den stille sådan der. Ja, jeg har den. Nej, lad os bare gå ind. Lad os gå ind. Lad os få det her overstået. Hvad sker der, mand? Hvor fanden bliver han af? Double hook up! Ja. Ej, der er sko den her også. Martin, for fanden, du skal med hver gang. Det er simpelthen så hyggeligt, det her. Det er helt vildt. Nej, det gør jeg ikke. Nej, nej. Så smukt er det dog ikke. Nu kommer han bare ned, så det gør han. Øj, hvor er den tung, mand. Min eller din? Min. Nej, din, den har jeg løftet slet ikke.
trækker jeg kun. Ja, men det var ikke det. Det var bare... Jeg kan ikke tage det at se. Det er ikke. Nå, du fik den. Det kunne nok lige lidt. Nå, har du styr på din? Ja. Åh, den har bollet dit forfang. Ja. Den synes jeg, der snart sig til. Vi har fanget 5 fisk, men du væk. Det er rigtigt. Og nu, ja, sig det, Martin, for fanden. Og den fightede så latterligt. Det var med det samme. I et identisk hug, på samme tid, jeg siger, at det siger, bang, sagde det, gør han, og så sådan, bang også. Jeg siger dig, der er gang i den. Jamen, det er bare over det hele. Jeg synes, det er henne, der tog jeg to, det var det samme kast, 2 gange, 2 fisk, og jeg havde med inden, og jeg havde også afprøvet det. Jeg tænkte, at jeg kommer i gang tid, så jeg synes, det er sygt. Kan du få den der af, eller hvad? Den sidder altså ikke for godt. Jeg tror, det er bedre, du tager den af først. Så skulle du se den der, jeg fangede. 99, Martin. Og vejet 7,5. Jeg ved, så den er af, for det er ikke godt for det der. Ja, hvor fanden blev du af? Det tog da lang tid, det der. Vi har kommet til at køre en omvej. Jeg tror, det er godt. Jeg siger da han sikkert. Jeg havde bare skudt den til over 8 kilo. Det vil så sige 6... 6, 8, 9. Ja, det vil så sige 6, 7... Ja, 6, 7, 1,5. Hvis, har du dit græn med? 90. Nej, det var hans, eller hvad? Nå, jamen, man. Det var bare lettet. Så, hvad tror du, hvordan fanden skal vi... 87. Hvordan fanden skal vi lande sådan 2 fisk der? Jeg var nødt til at tage begge 2 en i hver hånd, mand. Ja, vi skal stå ved siden af den. Vi står ved siden af den. Jeg skal altså ikke lige have fat i det samme sted igen. Nå, det fik jeg så. Jeg siger dig lige, den hænger den her ud. Ja. Begge kamp. 5-3-75, det vil sige 5-2.